Allesammen og velkommen til den her video. I dag skal vi se noget mere Scrim Endgame, og det her game, det er med Magnus. Så ja, her kan vi nok godt speede lidt op, men der sker ikke så meget. Det var bare en base. Jeg får mig en rocket launcher. Det hele. Og så lige om lidt, så vælger vi at gå over og fight nogen. Grund af, at vi havde lige brug for lidt ekstra point, det er arena, så lige siges. Så ja, vi sidder her. Det. Jeg vælger bare lige at fyre en rocket derover på grund af, dem der, de skal ikke have lov til at lege. Og så rammer jeg en. Jeg kan lige slå alle de der ting på. Jeg håber, jeg har slået det rigtigt på. Ja. Her sidder jeg egentlig bare og kigger ind i en cone. Og så dem derovre, vi vælger at fight. Jeg rammer lige en 120. Så tager de baller, men det får de ikke lov til. Vi dræber ham der, og så ham den anden for at hjælpe. Men det skulle han ikke have gjort, på grund af han døde. Eller, jeg havde noget. Okay, den der glider, når man har speedet den op dobbelt så hurtigt, så lyder det lidt sjovt. Okay, så. Lige nu sker der ikke så meget her. Her ved jeg ikke lige, hvad der sker. Jeg kommer til at det var meningen, jeg skulle edit den, men jeg ved ikke helt, hvorfor den ikke gad. Og så ramte jeg mig selv. Det er bare ikke helt smart. Så har Magnus også rocket launcher. Jeg ved ikke om han dropper. Det her, det skal lige siges, at det er et ven, kan jeg sige. Er der nogen herude? Nej, det er os. Den siger, vi er derude. Eller hvad? Så sætter han en trap her. Jeg ved ikke hvorfor. Så splitter vi alle vores rockets. Vi er lige mange. Der var faktisk en launchpad lige under os, men vi valgte noget andet. Vi valgte at tage vores op. Så tænker vi, at vi nok kan tage den ind til. Og så her, der lander vi på highground. At vi har nok ud af 1500 match, der tror jeg, vi har omkring 1100 eller 1000 eller sådan noget. Den er Shadowbomb. Jeg troede ikke, at Magnus havde han, så ja. Her siger jeg så til ham, at vi ikke behøver at sætte trekanter på grund af, at vi har alligevel begge to gliders, tror jeg. Så ja. Eller så var det Shadows. Og så ham der, jeg ved ikke helt, hvad han laver. Først bliver han ramt en gang, uden han gør noget, og så bliver han ramt en gang til, og han har stadig ikke gjort noget. Og så er det vist her, hvor jeg hopper ned og tager lootet, det er kæft. Det var det ikke. Så lander vi på, eller tæt på, og så. Ned. Jeg står bare og venter på ham. Han kom bare ikke ud der. Og så skader jeg ham 73. Og så var Magnus død der. Så er jeg alene med 4 kills. Ja, jeg kommer nok til at måske nakke. Så må I lige skrive ned i kommentaren, tror jeg får 5 eller 6 eller 4 kills. Det kan I lige skrive. Ja, okay. Nu ved I så, at jeg enten får 4 eller 5. Og det
jeg ret sikker, at jeg får 5. Får jeg det nu også? Jeg ved, jeg har mere liv end ham, så jeg prøver bare at blokke ham af i eller en event. Han fik killet for ham den anden også. Ja, okay. Eller liv for at dræbe ham den anden. Her... Jeg har... Nej, jeg havde ikke flere rockets. Her har jeg meget dårlig game. Og så dræber jeg ham helt. Så ja, det var det for det her game. Og så er vi klar med det næste game. Så lad os bare lade det køre. Her læser vi bare lidt. Det er simpelt nok. Ja. Det er ikke så svært. Og så Vi farmer lige lidt. Så jeg ved ikke, Magnus mente på et tidspunkt, at jeg skulle reboot vanen, inden jeg skulle have på at komme i live. Men jeg ved ikke helt, okay, lad os lige tage den der fight igen med normalt. Jeg ved ikke, hvor smart det var på grund af, at jeg mistede meget. Her er Magnus, sætter en trap, rammer en. Går ud. Og rammer ham med shotgun, knocker ham, lukker inde, så smadrer han væk, så er jeg bare klar til at skyde ham lige når han er færdig med at smadre den. Så dræbte jeg lige det. Så her looter jeg bare lidt, na na na. Yep. Eller havde jeg allerede rebootet ham? Så rifter jeg på den her. Og tager, jeg tror det var 3 eller 4 shadowbombs med. Det her, det skal lige sige, det er også et ret godt game. Jeg lander på dem her. Ja, jeg ved godt, der er nogen der. Så kommer der en quad crash, og jeg ved ikke helt, hvad den lavede. Jeg venter bare deroppe. Jeg er fuld high ground over alle. Jeg har også shadowbombs. Så jeg kunne godt have smadret de der ting, men til at komme ned på grund af, nu virker de der, den der strøm, ikke? Men det sagde man også ikke skulle, så derfor gør det ikke. Vi kan godt bare lige speed lidt ned her. Jeg vil meget gerne have et snipe. Så var jeg ret tæt på dig. Det der var så ikke så tæt på. Eller mit scope var tæt på at ramme, men så tager jeg også lige noget tid for, at den kommer over til. Så tager jeg den der ting for at komme ned. Eller så ikke lige set, at jeg vil ryge lidt ud af stormen. Og her bruger jeg shadowbomb ting. Jeg kommer vist til at fail lidt. Ja, det var ikke lige meningen, jeg skulle hoppe ind til. Og ja, spild lige en shadowbomb. Så, ja. Det var ikke så smart. Jeg prøver bare lige at snipe, eller bare skade nogle af dem op på highgrounden, dem under 1. Så kan det være, at jeg kan få highgrounden. Så, ja. Der er 19 tilbage her. Så ja. Her kan jeg ikke se på grund af, at jeg kigger igennem. Det gør jeg her. Der kan vi bare lige speed up, så længe jeg gør det. Ja, så her popper jeg shadow over. Prøver at få en fin position. Men den her zone, den er bare altid. Her har jeg væg, men jeg har ikke lyst til at fighte på grund af, jeg ved, jeg nemt kan dø. Jeg launchpadder på den her.
Og I kan også bare høre, hvor mange det er, der faktisk glider. Det er launchpad, jeg så. Ja, så her. Jeg vil gerne kunne komme derud, men jeg bliver laseren lidt smule. Og det er så her, hvor jeg rammer en. Men nej, jeg nok ham faktisk. Ellers så kommer der ikke til at ske for meget. Der dør jeg så. Så, ja. Så, videre til næste. Okay, og så er vi tilbage med en til, så ja, lad os bare spille den. Her sker der vist ikke så meget. Vi bygger bare lige en lille base. Ja, her kigger jeg igennem. Her laver vi mere base. Så, ja. Vi sidder bare her og kigger igennem. Så er der en, der lander på, så jeg ved ikke helt, hvad han laver. Lad os lige spole bare en lille smule tilbage her. Så, der lander han på os. Så, for han ikke kan tage launchpad. Vi bliver skudt efter, mens vi fighter ham. Så jeg får så ikke lige nogen kills denne runde. Jeg synes stadig, at videoen den skulle lige blive lidt længere. Fordi at de andre, de, jeg tror de har været mere end 10 minutter. Det kan jeg ikke huske. Men her får vi i hvert fald bare lige en masse mat. Så får jeg vist et big shield. Ja, det gør jeg. Den. Vi er nok godt bare lige sætte den til lidt hurtigere. Så tager vi hans launchpad, der var her. Lander herop. Oh, det er ikke inde i zonen. Det var faktisk sådan, vi tænkte. Okay, det er en god position for os, og så siger vi, åh, det er ikke lige så godt. Han rocketede sig selv i hvert fald. Okay, det her hvor er det? Ja, så må det vel, eller hvad? Er det her, hvor jeg dør? Det ved jeg ikke. Jeg troede lige, det var på min væg. Han bliver så snipet. Jeg reviver. Jeg havde så ikke lige set, at jeg ikke havde noget liv, sådan jeg døde til stormen. Det er også en uheldig måde at dø på. Så ja, lad os se, om vi lige kan finde en til. Bare lige en til. Ja, okay, så jeg kunne lige finde en mere her. Så ja. Det var heldigt. Åh, oh, det var den samme som før. Så jeg vil sige tak, fordi I så med. Og husk at like og subscribe, og så har jeg ikke andet at sige end hej.